I morgen der står ugens anden kamp for døren, og det er jo mod et velspillende Fredericia-hold. Hvordan står I frem mod den kamp? Jamen, jeg synes jo, vi står godt. Vi har jo fået fyldt de point på kontoen, vi skulle. Så vi glæder os bare til at komme tur til Fredericia. Der er jo kommet et par stykker til derfra. Hvor har du brugt dem i sparring op mod kampen? Ja, det tror jeg har. Hvad siger de, at der skal til for at knække dem? Jamen, det tror jeg, vi holder os for selv. Hvad forventer du, det bliver for et opgør i morgen? Jeg tror, det kommer til at blive et opgør, hvor vi kommer til at slide for det. Kommer til at løbe mange meter uden bold. Jeg synes jo, at Fredericia er jo pt. Det bedste hold i første division. Jeg synes, de er super gode på bolden, har nogle super gode spillere, rigtig godt sat op. Så det bliver en rigtig svær opgave, det er der slet ingen tvivl om. I deres startopstilling, der finder vi formentlig også både Kirkegaard og Erik Nissen. Dem har du vel en ganske god idé om, hvordan de skal dæmmes op for? Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, vi har en god idé om, hvordan vi skal gøre som hold. Jeg tror ikke, vi sådan har pinpointet enkelte ud, hvad vi lige skal gøre lidt ved dem. Vi har selvfølgelig et fint kendskab til både Erik og til Kirkegaard, så det er faktisk ikke det, vi har brugt sådan allermest tid på. Som du siger, så er det nok første divisions mest velspillende hold på nuværende tidspunkt. Hvis I kan bide skære med dem, hvad synes du så, det siger om jer? Jamen, så kan vi jo ligesom også sige, at vi også er kommet ind i første division og godt kan være med. Det synes jeg også, vi viste en lille bitte smule i onsdags, hvor vi egentlig kan sidde tilbage og tænke, at vi egentlig måske ikke rigtig har leveret altså en toppræstation, men alligevel for uafgjort. Så langt hen ad vejen, så er vi fortrøstningsfulde, men det er klart, at vi skal levere 100%, hvis vi skal have noget med. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg synes, at lige nu, så synes jeg, at Fredericia er en aspirant til den oprykningsplads, lige så vel som nogle af de andre hold, som er blevet sagt før. De har det ofte lidt med at ikke at kunne sætte stimer sammen, og de har en gang imellem lidt svært på deres hjemmebane, og det skal da være det eneste, der holder dem lidt væk fra at komme med helt i top den her sæson. Succeskriteriet for morgen, hvad er det? Jamen, vores succeskriterie er altid, at vi spiller for at vinde. Og det gør vi, og det gør vi selvfølgelig ud fra det koncept, vi har, og den måde, vi gerne vil gribe tingene an på. Men når det så er sagt, så kan det også godt være, at mindre kan gøre det end sejr i morgen, men det er det, vi går efter. Jamen, vi har to Kolding-gutter her, og I har lige skiftet fra Fredericia. Så hvordan ser det ud for jer, sådan spændingsmæssigt frem mod kampen mod de gamle gutter? Jamen, den er jo høj. Man er i hvert fald motiveret for at vise sit værd, men der er en masse gode gutter, som man stadigvæk snakker med, så der er jo en vis form for motivation og lidt håneret over for en masse, man gerne vil vise sig frem for. Så der er høj motivation herfra i hvert fald. Og den må stadigvæk sidde godt frem i hukommelsen, hvordan det er, de gerne vil spille i Fredericia. Så hvordan gør I jer tanker om det? Jamen selvfølgelig gør det det. Altså, jeg har selv tilbragt 4 år, der, så jeg kan da huske noget derfra. Og det prøver vi selvfølgelig at bruge på de måder, vi nu kan, men Fredericia er jo et hold, og har været det længe, som er tydeligt det, de vil, og det kan godt være, at Mads og jeg kan se det lidt indenfra, men det er heller ikke så svært at se udefra, fordi de er, som siger, tydelige, og de er rimelig afklaret. Så det er ikke, fordi vi har bragt en hel masse spion-classified-tips her, men vi har da gjort det, vi kunne. Og de kører jo rigtig godt for tiden. De spiller super fint derovre og er jo næsten kandidat til oprykning, så hvordan er forhåbninger i forhold til at få noget mere hjem derfra? Jeg synes, der er gode forhåbninger. Nu er de jo mistet 2 af deres allerbedste spillere, så vi håber på, at vi kan drille dem lidt. Ej, de er rigtig, rigtig gode, og vi får helt sikkert vores problemer med dem, men jeg er også sikker på, at vi godt kan ramme dem på nogle steder, som Niels siger, det store James Bond-arbejde, vi har gjort, det skal nok lykkes for os. Det tror vi på. Og det er jo ugens anden lokalbrag. Jeg er selvfølgelig ny i Kolding, men Niels, du er trods alt en gammel Kolding-dreng, så hvordan ser du frem mod andet lokal opgør i den her uge? Jamen, med stor glæde selvfølgelig. Jeg tror, eller ved, at for rigtig mange i omkring Kolding, der er Vejle den største fjende. Og så er Fredericia måske kommet det lidt mere ind fra siden, men det betyder noget ekstra, og vi har rigtig mange spillere i truppen, som har en fortid i FC Fredericia. Og på den måde, og selvfølgelig så bare den geografiske afstand gør, at der nok kommer en del fra Kolding og støtter, og det vil vi selvfølgelig gerne animere til, at der kommer så mange som muligt.